Det føderale parlament forbyder rejser til USA, indtil den påståede konflikt mod Venezuela ophører. Pas for personer, der rejser til det nævnte land, vil midlertidigt blive afvist. Højesteretsdommer Roger Campbell meddelte, at han ikke tolererede nogen handlinger mod USA, der angreb Venezuela. Forberedelserne til protesten mod det amerikanske angreb på Venezuela den 1. februar er i gang. En lejlighedsbygning i Clafferkey brød i brand, angiveligt på grund af en forsømt elektrisk ventilator. 77 mennesker døde, mens 34 overlevede. Ifølge formanden for det føderale transportkontor Harlem Sedonnel vil passage af små køretøjer på nogle motorveje i landet være forbudt fra den 15. februar. Orange vejrvarsler for flere områder i landet på grund af truslen om snestorm fortsætter. Vejret vedrørende snestorm vil blive overvåget senere. Live fra CTRB Nyhedshovedkvarter i Halbergsejr. Dette er nyheder gratis 7 med Astrid Bringer. God aften, folkens, og lad os starte vores udsendelse for i aften. I er alle klar over, at USA angriber Venezuela, og det føderale parlament midlertidigt har forbudt rejser i USA, indtil konflikten slutter. Det er rigtigt, og præsident O'Neill siger, at de ikke er velkomne til vores land, efter at det påståede angreb startede den 5. januar sidste år.